Moin! Igen i dag har vi glædet os helt vildt til at skulle vise jer den gamle dame herinde bag ved os. Det er en helt særlig gammel dame. Der er styr på proportionerne. Hun er spændende. Jeg vil faktisk endda gå så vidt som til at sige, at hun er billig. Og så rummer hun et hav af overraskelser. Både her på bagsiden med de lækre have- og terrassefaciliteter, men bestemt også indenfor. Og det hopper vi ind og kigger på. Prøv at ryge med. Der kan siges rigtig meget pænt, og der kan bruges rigtig mange tillægsord. Men om den her vil jeg sige gennemført, stilren, elegant. Sælger har været hele vejen rundt. Her er gulvvarme, nyere vinduer, boligen er topisoleret. Med det selvfølgelig, at vi har fået et rigtig godt energimærke. Det her, det er altså med andre ord en plug-and-play løsning. Og her i Niklas, det her, det var jo 152 kvadratmeter bolig. Hvis ikke det er nok, så er der lige en ting mere. Heroppe ovenover os, 92 kvadratmeter uudnyttet loftsrum, lige klar til at blive inddraget til den store børnefamilie. Så hvis det er noget for dig, så synes jeg faktisk, det er en rigtig, rigtig spændende mulighed. Moin!